Hei alle sammen, velkommen til denne video. Undskyld, jeg bare lidt bekyldet, men ja, jeg vil gerne vise jer alt det, jeg har. Vi starter med min nye model, med den stald, jeg selv har lavet. Det er en ponystald, men der står kun 3 ponyer i. Vi starter her. Her er en stor filuna. Normalt, men hun er lige ude besat af lærke, fordi hun er nu skal ud på hende. Her står Bølle. Det er Sunshine. Og som sagt, det er Bølle. Det er Sunshine og Twilight's far. Han er en fjordpony. Og forresten, Felicia er en islænder. Og her har vi så Twilight, mener hende har hørt. Og der hænger hendes mor stikken. Efter for Felicia. Og jeg har selv puttet det her stoltråd, jeg sender på. Min små Felicia, hun er også en fjordpony. Og ja, I kan komme til at se dem lige om lidt. Her er Filuna, en islænder. Og her er Felicia, hun er en fjordpony. Her står Pongo. Han er på sin egen nevø. Og ja, det er ikke så godt. Han står dum nok godt nok normalt, men lige nu er han så ubefolt. Her står i Shadowfall, eller som hendes kældnavn er, Snifnuk. Men hun skal snart ud og blive sattet op. Og se, man kan se, at der er nogle gule sædler, men det er fordi, det bruger jeg som hø. Og så kan jeg jo få tæn. Det er sådan noget her, og jeg skal lige den her ind, så kan jeg lige vise jer den anden. Så det er sådan noget stykke papir, bare sådan noget gult nu. Det er lige ret nemt at lave, så ja, det er ikke særlig meget. Og så har jeg min, så hvor boksen hænger der i dækken. Se, hænger der, og så ligger nogle strile, kan se nogle træktår derinde. Dem har jeg også selv lavet, og dum. Så må vi gå nok ham her. Han er 6 år gammel, så ja. Abonner på min video, og på resten ham hedder Alexander. Som kender nogen. Abonner på min video, så får I lov til at æge min. Hvis jeg får 100 abonnenter, får I lov til at ride på min hest. Så ja. Abonner, ikke også? Hej!